Hej, mit navn er Nanne Bæk Møller, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver den her lille pingvin ud af lumeelastikker. Og det første vi skal have gjort, når vi skal lave den her, det er, at vi skal have lavet alle delene til den, såsom den sluffer her. Vi skal have lavet fødderne, og halen og øjnene. Så vi starter med at lave den sluffer. Og til det der skal vi bruge sorte elastikker. Og når vi arbejder på den her, så er det vigtigt, at vi starter opfra og arbejder nedad, altså så burene her de vender opad. Fordi ellers så kan vi ikke få lukket elastikkerne ordentligt. Nå, først sætter vi en elastik på heroppe. Så tager vi 2 elastikker, som vi sætter nedover. Vi tager 2 elastikker igen. Så tager vi en elastik her, som vi folder dobbelt, sådan her, og den sætter vi nedover. Og til sidst, så lukker vi det med en enkelt elastik, som der skal vikles 4 gange rundt om. Så her. 1, 2, 3 gange her, og på den måde, så får vi så her, at der er 1, 2, 3, 4 lykker her. Og så skal vi så i gang med at hækle vores luffe her. Og først der går vi ned i de her 4 her, tager de 2 underste elastikker, trækker opover og hen til næste. Ned her, tager de her 2 elastikker og hen til næste. Ned, hen til næste. Og så det er bare en enkelt elastik her på den sidste. Og så kan vi så lige så forsigtigt sådan her. Og så tager vi så en holdepind her og sætter den over. Og der har vi så vores første luffe. Og dem skal vi så have lavet 2 af, og jeg har så allerede lavet den anden her. Men det er bare fuldstændig magen til, at de bliver lavet. Halen vi laver, den fungerer lidt på samme måde. Du tager igen en enkelt elastik. Så tager vi en elastik her, som vi folder dobbelt. Og det tager vi en til og folder dobbelt. Og så her, så lukker vi den igen ved at tage en enkelt elastik, og den skal igen 1, 2, 3 gange rundt om, så vi får 4 lykker her. Og igen ned, så fat i 2 underste, trækker over hen til næste, ned, trækker over hen til næste, og ned her, og hen til den næste. Og igen så skal den bare pilles lige så forsigtigt af her. Og den sætter vi også lige over på en holdepind. Sådan der. Nå, og nu skal vi så have lavet fødderne her, og til det der skal vi bruge orange elastikker. Og når vi kigger på vores pingvin her, så kan vi se, at vores fødder her, de sidder i de sorte område, så derfor starter vi med at bruge en enkelt sort elastik her, som vi sætter over. Sådan der. Så tager vi en orange elastik, som vi lige lægger dobbelt her igen, trækker nedover, og så lukker vi igen med at lave 4 lykker. Tager 1, 2, 3 gange rundt om. Sådan der. Og så er det bare igen ned igennem. Fat i de 2 underste. Trækker over og hen til næste. Og sådan der. Og hvis nu vi lige piller den her lige så forsigtigt af. Sådan der, så kan vi sagtens have den her liggende, uden at skulle bruge nogen holdepind. Så det var den ene fod, og den laver vi lige en mere af.
Så en sort. Tag en orange. Lægger den dobbelt. Nedover med den. Og tag en ny orange elastik. Og 1, 2, 3 gange. Ned. Tag fat i de 2 underste. Hen til næste. Og hen til næste. Sådan der. Sådan der. Og man kan altid lige rette foden lidt til, hvis den ikke lige er blevet helt, som man gerne vil have. Sådan der. Og af med den, og så har vi en til fod her. Øjnene vi skal have lavet, den laver vi egentlig bare på vores hækkelnål her. Så tager vi en mørkeblå elastik her, vikler igen 3 gange her, så vi har 4 løkker. Og I kan se, at øjnene her, de sidder på det hvide område, så er det altså en hvid elastik, vi skal have trukket dem over på. Så vi tager en hvid elastik her, holder fat her for neden, og så trækker vi dem over. Sådan der. Det var vores første øje her. Og det laver vi lige en til af her. 1, 2, 3 gange rundt. Tag en hvid elastik. Og over med dem. Sådan der. Og det var egentlig alle vores dele, vi nu har lavet, fordi at næbet, det skal sættes på senere. Nå. Det første vi skal have gjort, det er, at vi skal have lavet toppen af vores hoved heroppe. Og til det, der starter vi med at have to elastikker her. Så vi tager en gang twister her, og så sætter vi så den derfra over den der, og sådan der. Vi tager igen 2 dobbelt elastikker, eller 2 elastikker, twister en gang, og sætter derfra og dertil. 2 mere elastikker, også twister, og sætter derfra og hernede til. Den her pind her i midten, den sidder egentlig kun i vejen, så den skal vi ikke rigtig bruge til noget. Men nu er vi egentlig klar til, nu har vi lagt vores, det her det er vores første lag, så nu skal vi i gang med at lægge vores endeled af. Og toppen herop, det udgør vores front. Så derfor så starter vi med at putte 2 hvide her, og så skal vi så putte sorte på for resten. Sådan der. Og når vi nu skal i gang med at hækle det her, så går vi ned, tager fat i de 2 underste her, trækker ud og trækker over og giver slip. Fat i de 2 yderste, trækker ud, over og giver slip. Trækker ud og giver slip. Og sådan der. Nogle gange så driller det lidt, så kan de her godt glide med over. Så vi prøver lige igen her. Sådan der. Og sådan der. Så det var vores andet lag, vi har lavet her. Vores tredje lag, vi skal i gang med, det er, hvor vi skal sætte øjnene på. Så der tager vi vores øjne her. Her. Og så sætter vi så den her til den der. Og det samme i den anden side. Her til der. Og så sætter vi lige en hvid der. Og en hvid herover. Og 2 sorte i bunden. Ja. Og så er det ellers bare fuldstændig samme som før. Fat
i de 2 underste. Og det er tit, der kan den her bas godt lige drille. Sådan der. Og igen trykker vi lige det hele ned. Nå, og nu er vi egentlig kommet til vores fjerde lag, og det er her, vi skal have sat næbbet på. Så der tager vi en orange elastik igen, som vi så lige tager på vores nål her. Og laver 4 igen. Så løfter vi de her 2 af. Og trækker de orange over. Og sætter de 2 hvide elastikker tilbage på plads her. Sådan der. Så nu har vi så vores næb, som der er her i midten. Og så kører vi så ellers bare en normal runde med 2 hvide forrest og sorte for resten. Sådan der. Og igen fat i de 2 underste. Sådan der. Og nu er vi kommet til vores 5. lag, og det er her, vi skal have sat vores vinger på. Så der tager vi så vores første vinge her, som vi sætter derfra og dertil. Og vores anden vinge, den sidder derfra og dertil. Så der har vi vores 2 vinger her. Og det er vigtigt, at elastikken herinde, at den ikke snor sig herinde. I kan se, at den går bare lige over, ligesom du har sat en normal elastik på. Nå. Og igen, så laver vi lige fronten her med 2 hvide elastikker. Og bagpå, der er det igen bare 2 sorte elastikker. Og det er jo så vigtigt her, at du ikke sætter nogen elastikker over her, fordi at den elastik, som vingen sidder på, det udgør jo en af elastikkerne. Men igen, fat i de 2 underste, trækker over. Sådan der. Og så skubber vi det ned igen. Vores 6. lag, det bliver bare et helt almindeligt lag, hvor vi kører 2 hvide og resten sort. Og sådan der. Sådan der. Vores 7. lag, der skal vi lige have udvidet. I stedet for at vi arbejder på 6 pinde, så skal vi så arbejde på lige en række mere, så vi har 8 pinde i alt. Og det er fordi, at når vi kigger på vores pingvin her, så kan vi se, at den går en lille smule ud af, at den bliver lidt tykkere hertil bagpå. Så det vi gør, det er, at vi starter med at tage de 2 bagerste her. Og tage af, og de skal så blot rykkes en tak ned her. Sådan der. Så de gik derfra og dertil. Ved den her ude, der skal vi have fat
i det nederste elastik. Så den her elastik her, den sætter vi lige midlertidigt herover. Og så tager vi den her elastik og sætter herned. Og den her elastik, det er altså den, som der skal være connected herop til. Hvor den her elastik her, det er den, som der går herned. Så den her, den tager vi lige, og så sætter tilbage dertil. Så igen, tager fat i den øverste, sætter der, og den skal derned til, og den her, den skal så tilbage dertil. Sådan der. Så det vil sige, før at vi kun havde 6 her, så har vi lige rykket den 2 større, så vi altså nu arbejder på 8 rundt her. Og nu tager vi lige en runde, hvor vi har igen 2 hvide forrest. Og så sætter vi så sorte på resten. Sådan der. Det gør der lige her på galt der. Sådan der. Når vi nu kommer herover til de her 4 her, der har vi jo kun én nederst, fordi vi ligesom havde rykket den ene elastik herfra og derover, og det samme herover. Så det vil sige, der skal vi kun have fat i den underste elastik, som vi så trækker over, og det samme her. Den nederste elastik, som vi trækker over. Sådan der. Den nederste elastik. Og med den. Og så ellers igen. De 2 underste her. 2 underste der. Underste der. Sådan der. Og så har vi en række mere, og det er bare sorte hele vejen rundt. Og den sidste. Sådan der. Og nu har vi så 2 elastikker underst hele vejen rundt igen. Så det er bare, som vi kender det her. Der fik jeg kun i den ene med. Sådan der. Sådan der. Nu kommer vi så til vores sidste runde, runde 9, og det er her, vi skal have sat vores fødder på først og fremmest. Og det bliver her. Og her, og de kommer på. Og vores hale også. Den skal på her bagfra. Og det er jo så alt efter, om du vil have, den skal være til den ene eller anden side, så kan du også vælge at sætte den herover. Men ved mig, der stikker den så her ud mod højre. Og så ellers bare sorte elastikker på for resten.
Så der. Og igen, så fat i de to underste elastikker. Sådan der. Og nu har vi været alle de runder rundt ved skud, så nu skal vi egentlig bare pille vores pingvin af. Og der tager vi så bare her og piller dem af. Og der vælger jeg så lige at sætte dem over. Sådan her. Så vi har dem siddende på 2 nåle her. Og sådan der. Og nu har vi så vores pingvin her. Der. Men lige nu der kan I godt se, at der er den helt flad i forhold til den her. Den, den kan du ikke presse flad. Og det er så fordi, at jeg har puttet noget fyld indeni. Og så det, der har jeg noget almindelig vat her. Og det er så grunden til, at jeg nu har sat den over på 2 pinde, fordi vi kunne sagtens have puttet alle 8 lykker over på 1 pind. Men det her, det gør det altså en del lettere, når vi nu skal til at stoppe den ud, at vi har den siddende på 2 pinde. Så det er bare at proppe noget fyld ned i her. Sådan der. Og nu skal vi så have lukket vores pingvin her. Og der tager vi en sort elastik, som vi har her. Og så skal vi have trukket alle lykkerne over på. Sådan der. Det var alle derfra. Og så sætter jeg dem lige her. Og så skal jeg så også have dem trukket over fra den her. Og den sidste kommer her. Sådan der. Så. Så lige ned med fyldet. Og for så at få lukket den her, så tager vi så et bagerste elastik, trækker over, og så kan vi egentlig bare stramme til her. Sådan der. Og så har vi egentlig lukket den. Lige nu der har vi så den her elastik her, som jeg stikker ud, og der plejer jeg at tage sådan en plastiklukker her. Og lige at lidt fat her. Fordi så plejer man godt lige at kunne tage den her og proppe ned. Pingvinen. Det er ikke altid, at sådan der. Det kan godt være lidt svært i forhold til fyldet, der nu er i. Sådan der. Og så har vi så vores pingvin her, så kan vi lige rette lidt til, hvis fødderne nu ikke lige sidder, som de skal, eller vores næb her. Måske lige trække øjnene en lille smule ud. Sådan der.
så ser det ellers ud til, at vi har vores pingvin her, som der er færdig. Tak fordi I så med. Håber I selv kan få glæde af min video.